Chihuahua. I woke up in a new Bugatti. Den der du i en Bugatti. Jeg vet da, fyllnadsen jeg hentet der. Jeg bare våknet der. Morning by. Ja. Jeg kan virkelig ikke huske hvordan jeg havnet der. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Nu skal jeg lægge nogle damer. Sex, love, sound. Derfor spiller jeg håndbold. Det er indendørs, for ude er der alt for koldt.